Jeg husker tydeligt, at jeg prøvede at drage ham for første gang sammen med min far. Bare blikket i hans øjne var ved at give mig sidestik, da engang porten åbnede sig. Du sagde, det her ville blive ligesom banan på en grillstjæl. Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at det mest pissirriterende ved Lego, det er, når man træder på dem. Det er ligesom, når man lægger en musefælde op. Eller når nogen undlader at tage sømmen ud, når du går planken ud. Og når folk smadrer det, man lige har bygget. Skinner luften i knosserne, eller hvad? Når noget skal smadre, så er det fordi, man har bygget noget, folk skal have lige smasken. Har jeg aldrig prøvet at bygge en mur hen ved døren, og så når folk træder ind, så skubber man lige hovedet på dem? Aldrig bruger man Lego på den rette måde. Altså, når man bygger Lego, så går alle, og jeg mener alle 5% efter det, der står i instruktionerne. 20% bygger lige, hvad de vil. 75% er skriger, når vi har trådt på den der fucking Lego-klods. Og så er der selvfølgelig de der sidste par procenter, der ikke kan finde den der fucking Lego-klods, man mangler. Det kan være, den sidder fast op i lynluften. Også bare det der, når du tager de to mindste Lego-klodser og sætter dem sammen, og så prøver at tage dem fra hinanden igen. Det kan man fandme ikke. Eller når den der manglende Lego-klods bliver fundet af din kammerat, og han kaster den tilbage i bunken. Vil du gerne dø, eller hvad? Lige af hensyn til det der med at fjerne de to mindste Lego-klodser fra hinanden. Man skal fandme have nogle ordentlige, lange og flade nogen for at få dem fra hinanden igen. Altså negle. Mit psykiske hoved tænker også lidt over, hvordan ville det være, hvis der var et Legoland i Kina? Oh, velkommen til Legoland! Byg en Legomand! Sæt ham i stand! I brand! For fanden! Du er jo syg i hovedet! I forvejen er ordet klods allerede dræbt af nutidens unge, som jeg kom ind på før, da jeg hentede en klods sad fast i min lynlås. Ej. Det jeg bare prøver at sige er, at fordi du har ødelagt ordet klodser, den dag du får børn, ikke også, og de sidder og leger med klodser, så er det dit arbejde at finde ud af, hvad for nogle klodser han leger med. Kan jeg seriøst kunne kritisere og svine Lego-klodser til? Det er jo dansk! Det er dejligt! Det er nice! Lego står jo for leg godt, så børn, husk nu! Leg godt med jeres klodser! Lad os se, hvad den danske befolkning har at sige om klodser. Jeg mener Lego. Det må I selv om. Altså, jeg skal ikke stå i vejen for jeres lyster. Det er for klodser at se på! Alt for firkantet! Når man laver en penis ud af sin fætters Lego! Jeg teaser på Lego! Lego! Jeg stadig håber, at IQ Miller bliver ansat i Legoland. Han er for lalder. Aha, stop motion Lego porno. Jeg prikkede mig selv i øjet med en politimand. Så råbte jeg mig og klistrede ham ind i væggen. Lige siden har jeg ikke leget med Lego. The end of my Lego life. Endnu en gang, tusind tak for... Åh, kom jeg lige for tæt på der? Jamen i hvert fald, tusind tak fordi du smagte. Det var bare det, jeg ville sige. Jeg håber endnu en gang, I vil have lyst til at støtte RNC. Ja, jeg ved godt, jeg klapper meget. Klappe, klappe, kage. I morgen skal vi bøje. Hold kæft! Der var en, der skrev til mig. Nu vil jeg drikke noget te og give mig til at læse klods hans. Ej. Clap, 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 clap. Yeah!